motorcykelkontrol, så det er til at forstå. Og det, der gemmer sig inde i teltet derinde, man kan lige ane det, man kan ane noget virvaren før, nu bliver den skubbet fra. Den vil vi gerne byde velkommen til nu. Jeg vil sige, jeg har gået på fingre hele formiddagen for, at der ikke kom noget regn. Folk dernede i pitområdet, som står og måler hastigheden, og dem, der kunne se det på skærmen, kunne se, at David Coulthard, han lige startede nede for enden af langsiden og bakke fuld skrald dernede af, og hernede midtvejs, ja, der blev han nået til 250 km i timen. 250 km i timen efter stående start nede for enden af langsiden. Jeg tror, at Coulthard når 270 i dag. Jeg tror, vi kommer derop. Han byggede i hvert fald langsomt, men sikkert fart. Og nu kan han så... Og ellers så han trods alt heller ikke. Ikke så meget andet at gøre, end at bare nyde det her. Det er simpelthen fantastisk. De her 4, 5, 6 showomgange. Altså, vi har åbnet alle vinduer og døre og alt, hvad vi har heroppe i boksen lige nu. Der var stadig 10, inden vi kommer derop, men 260. Thomas, prøv at lægge mærke til tilskuerne på den modsatte side af banen. Det